Hej og velkommen til Fialas ugeblik for uge 17, 2021. Lad os kigge på, hvad denne her uges energier bringe, kan opfordre os til, kan inspirere til, kan bidrage med og til, og hvor vi står ved i hvert fald en uge, hvor der er en superfuldmåne her den 27. april, tirsdag her i den her uge. Så der er i hvert fald noget, der bliver afsluttet og arbejder imod noget og blive helt på et eller andet område. Vi clarifier med de her kort i dag på det her oplæg. Og jeg har trukket nogle orakelkort, englekort og lidt tarotkort. Så lad os se, jeg synes vi skal starte. Kan jeg mærke Four of Pentacles. Så der kan være lige her op mod fuldmånen her, at nogen måske har brug for at slippe noget her. Hele det sidste, der måske stadig holder dig fast. For der er noget med at holde fast i værdier, så det måske for at en ny værdi eller en ny succes kan skabes, eller et nyt det kærlighedsliv, altså nye muligheder opstår ikke, før du slipper det gamle. Så der kan være nogen, der her inden fuldmånen her skal arbejde her de første par dage. I høj grad, hvis I ikke er blevet færdige med at indse eller erkende, hvor det er, jeres sjæl eller følelser stadigvæk holder fast. Det kan være i forhold til, at jeres følelse kommer til at falde ned i harchakret, som så vil kontrollere livet, eller du kommer til at kontrollere noget i livet. Det kan også være noget i forhold til at overgive sig stadigvæk i forhold til femte dimensionslivet, som jo er anderledes end tredje dimensionslivet. Det kan vi ikke komme udenom, at det er anderledes, og det er det, du skal erkende eller erfare, eller tage til dig her, og i stedet for at klamre dig om det gamle, så slip, eller hvad sådan, lad overbevisninger slippe, lad tilliden vinde her i den her uge også, og lad frygten falde. Ja, lad tilliden vinde og frygten falde. Det var nogle gode, godt citat. Så du netop ser den her åbning, som måske helt nede her i roden. Han klamrer sig til træet, vi kan også lidt afspejle det som, at det er din krop hele det her, og så hernede ligger din rod, og det er den, vi har nedbrudt her siden, lige her siden, eller hele det nye år, næsten et par dage inde i januar, så kom det der vandmandens tidsalder. Det er det, vi har siden skyggeside over 2020 nedbrudt fra januar og hen til her, hvor jeg laver videoen her i marts, er vi stadigvæk i en nedbrud, så den 28. marts var det jo, at den her fuldmåne ligesom completed den her vandmandens tidsalder. Men der er stadig ikke fordi, at den er færdig for alle, men det var bare sådan hele processen, men stadigvæk nedbrud nu de værdier, som ikke har bragt dig værdi, og få de rigtige værdier ind, så de rigtige succeser, så du ikke holder fast, men i stedet for giver slip i livet, og tør livet, og kan du kan ture og slippe, og det der er kunsten, og det kan man, når man ikke er i kontrol, og man ikke har blokeringer længere fra det gamle. Så er der noget med at udveksle, og måske veksle nyt på det. Og det er kontra exposed and revealed, for at du skal opleve det nye, og det nye skal lade sig falde ud i dit liv, og noget kan åbne sig og blive udlevet, så skal du kan ikke udleve, hvis du sidder sådan, jeg er slet ikke i femte dimension, der er energiniveauet mere krævende, men også mere lige til, det er ikke sådan et klister-klister energi, som vi har været i tredje dimension, og heller ikke sådan noget indviklet og snørklet noget, det er sådan mere lige til energi, så der er ingen grund til ikke at se, og brug nu dit klarsyn, alle har klarsyn, det sidder i de pandechakra her. Se nu med dit pandechakra i stedet for mig, i stedet for at se med dine øjne, hvor det måske er stadig, hvis du er lidt i ubalance, eller ikke rummer helt fuld styrke, eller renhed, så kan det være egoet, det kan være mørke, det kan være frygten, der ser alt muligt, som bilder dig ind, at der er noget, der er svært, eller du skal gøre det på samme måde. Så brug nu dit tredje øje, dit spirituelle øje, det betyder, at du lærer lidt til din intuition der, hvilket intuition kan komme på alle mulige måder i din krop. Det kan være en følelse, det kan være en tanke, det kan være en farve, det kan være noget, du ser ud på gaden, eller du ser i fjernsynet og tænker, oh, det er lige sådan noget, du måske har arbejdet med, eller sidder og fået ind i måske 3-4 timer, og tænker, oh,
Hvorfor ser jeg lige noget for det? Så er det virkelig blevet serveret til dig. Så kom nu ind i den her overgivelse og endnu mere. Og lad nu den her superfuldmåne her tage, hvad der skal tages og få dig videre her i denne her uge. Hvor superfuldmånen kommer på onsdagen i den her uge. Vi skal lige have clarify for exposed and revealed. Og the three of pentacles. Det er også lige meget. For du arbejder nemlig imod Wheel of Fortune i den her uge. Og det kan godt være hen til den her fuldmåne her den 27. de første 3 dage i ugen. Åh, jeg ved den både. Wheel of Fortune, den får den lige helt omvendt, eller rigtigt her. Så der er noget i de første 3 dage, hvor I drejer på tangenterne, eller drejer på, altså på dine systemer, også inde i dig selv, og følelser, planlæggeren, eller hvad du nu er, eller de gamle program. Det kan være, du oplever netop ligesom det blev sagt, at se, om du stadigvæk har noget tredimensionelt i dig, eller du er færdig med det. Fordi hvis du ikke reagerer og agerer dårligt, så vil du jo fremadrettet gå imod overflod hele tiden, hvis du manifesterer det. Fordi så er der ikke noget, der er ikke noget, der stopper dig. Så du vil også kunne se, hvis der er noget, der stadig stopper dig, eller noget af dine manifestationer, dine ønsker hidtil, der ikke er sket, så er der stadig noget at arbejde med. Og hvis ikke, så er du fri af det gamle energiniveau fuldstændig. Okay, vi tager et englekort, der landede dernede. Det var et ærkeengle Samuel. Hun er i rodchakras farver. Og et hjerte. Så der også her i denne her uge, efter den her fuldmåne, masser af plads til større samhørighed mellem mennesker får over det her. For det er rodchakra, det er vores opvækst, det er traumer, der er healet måske. Så hvis du har traumefri og har healet dit rodchakra, letter lige nøjagtigt det hele 20-21 år har stået på. Nedbryd hele dit rodchakra. Nedbryd alt det gamle, der ikke virkede. Nedbryd alle de traumer, blokeringer, som har siddet i dit rodchakra. Som har holdt dig tilbage, som mørket har kunnet styre dig via, hvor du har været svag, eller noget for din fortid, din barndom, du manglende selvtillid, alt muligt, manglende tillid til livet, manglende forståelse, fordi du ikke kan mærke dig selv, fordi du havde blokeringer, alt sådan noget, kommer ærken sammen lige og puster hjertet med, her efter den her fuldmåne her i den her, den 31. i denne her uge, så er det nemlig som om ugen her træder ind i et endnu nyt kærlighedsperspektiv på et højere plan i 5. dimension. Og træder ind i, at into me I see, at der er et orakelkort her, det matcher på englekortet her. Så nu vil du kunne se, du vil kunne mærke, du vil kunne agere, du vil kunne navigere her i den her uge, ud fra et større perspektiv af din egen bevidsthed, din egen vækst, din egen... Jeg ved ikke, hvordan du får sådan noget solidaritet ind, eller af din egen... Altså sådan en helhedsforståelse, eller sådan livets gang, og det er også noget, altså fordi det er jo ikke, fordi du er færdig. Så det er også noget med at bygge videre, fordi hun er i lyse farver, lyserød, og det kan også være helt klar rød, og også godt, og bordeaux-rød, og også godt, så længe det er sådan klare farver her, så betyder det, at der er balance, der er styrke i det. Det skal bare ikke være grumsede farver. Og noget med at forfølge hjertet ind til mig, og sige, at jeg ser endnu mere ind i mig selv, i mit hjerte. Hvad er det, mit hjerte længes efter her? Hvad er det? Jeg gerne vil sammen med min nye partner, eller min kommende partner, eller hvad er det, min sjæl og min mission egentlig handler om for det liv. Nu vil jeg gerne endelig finde ud af det. Nu vil jeg gerne ind og blive bevidst, kan det være for nogen. Og nogen er måske bare klar til at bruge mere tid på jer selv, for at komme dybere ind på det spirituelle plan og op, endnu højere op på det spirituelle plan. Fordi du gror ikke, du vokser ikke af, at fare rundt ud i den fysiske verden og lave og slå græs og alt muligt. Det er ikke det, du går med, men det er fint, fordi det er en god adspredelse til
og håndteret alt i balance, og vi bruger alle værktøjer. Men lige her nu i den her uge, der handler det om at komme ind af og se, hvad det er, livet kan for dig, og hvad det er, du bør i den her uge. Bare. Jeg rører allerede det kort der. Og vi tager lige en til. Hvor kaster jeg det hen? Du skal ikke flytte dig. Det er meget vigtigt, det går, det må ikke flyve væk. Wow. Det ser ikke dårligt ud her i uge 17, fordi vi clarify. Vi clarify de her to kort med succes. Six of Pentacles. Værdier, your time is kort. Din rejse mod værdier og succes, lige nøjagtigt imod potentialet. Hvad kan du lave? Hun står igen, som hvis jeg lyser rødt, der er rødt på kjolen. Helt klar rød, så det er fint, den er klar rød. Om at, hvad er det, dit liv, altså dit rødchakra, hvordan kan du bygge det op herfra? Du kigger ind i dig selv, hvordan kan jeg vende og dreje og sætte mit liv sammen, så jeg får det bedste familieliv, eller den bedste partner, eller bedste outcome, hedder sådan noget dansk, det kan jeg aldrig finde at sige. Mest muligt potentiale via din spirituelle vækst og via din succes, altså både din spirituelle vækst, fordi det er den, du kan tage med hjem, når du dør, men det er ude via dit fysiske liv, eller hvad du byder, hvad du laver, hvad du giver, hvad du skaber, er det der, du jo også får den her spirituelle vækst til at vandre og gro og vokse og så videre og så videre. Så succes, og så er der også The Magician her. Så magikeren er her i den her uge sammen med en super fuld måne. Wow, så er der sgu da gas på. Er du ved mig? The Magician og en super fuld måne. Så der bliver der slagt op i kakkeloven til noget, og der skal fyres op under, eller noget, der skal blive endnu bedre herfra på din rejse. Wow. Vi kigger lige her, for vi har Call of the Muse. Og det er noget med lidt at ture, måske, jeg ved ikke, om jeg skal sige udstille, skal lige have et andet ord fra dem. Jeg prøver bare at udstille, ligesom at udstille, eller stille dig selv i front, i forhold til din egen bedste udgave, eller i forhold til, altså som sådan farverig kulør. Der er noget med at gøre noget ud af livet her i den her. Der er noget med at gøre noget ud med at med The Wheel of Fortune. Det kan være nogen, der skal ud og sælge sig selv, eller hvad man kan sige, eller ud og vise, hvad du kan i den her uge, og sprede dine budskaber endnu mere, eller dine idéer, eller søsætte noget nyt, fordi der er bare sådan Call of the Muse, bare sådan en energi med The Magician, så er der sådan en energi, at meget mere kan ske herfra, og meget mere kan blive dit favør i sådan farvepalette af smukke farver, og hun danser, og altså det er som om, at mere kan lykkes, og jamen, alt virker bare sådan tilgængeligt, og jeg får sådan mærkelige ord endnu. Famøst, og jeg har fået nogle underlige ord endnu her i den her uge. Som prøver at beskrive, at jeg får bare sådan, okay, mere mangfoldigt, altså mangfoldigt på et niveau, hvor vi, og mangfoldigt skal ikke være så firkantet, som det måske har været før hen, og føltes det ord som mangfoldigt, så er det sådan, og sådan og sådan. Mangfoldigt, det er det, at det kan bare være i alle retninger. Så du kan have succes i alle retninger, eller du kan opleve alle mulige ting på én gang, og derfor kalder du måske også lige dig selv ind til lige at holde styr, eller holde fast på dig selv, og lige formå også at være i nuet her i denne her uge, hvor der også kan ske nogle specielle ting for jer ind. Ja. Så har vi et af sorts, der skal clarify med den. Det var da spist. Ja. Interference. Så det er en tid, hvor et af sorts sværne, det er jo lufttegnets kort, det er skyggesider, mørket og frygten og alt det her. Og det kommer egentlig for at se på lige at se en modspil.
Det der, det vi har levet i mange, mange år, mange af os, uden vi selv opdagede, at vi var bundet i tøjler på grund af skygger, på grund af mørket, på grund af frygten, så har vi siddet med de her snore, hvor mørket sidder heroppe og styrer dig. Og hver gang du har ville opnå noget, så kunne du ikke så lukke den, kom, kastede den bare lige ned i mørket ned og forhindre dig, at du fik din succes i noget, du måske godt kunne få succes i allerede dengang. Men, og så tænkte du, okay, så er det måske ikke det, jeg skal alligevel, og så dropper du det. Eller som nu vil jeg bare sige, tag et eksempel for mig, har malet i 10-15 år, startet fra bunden af, og har egentlig ikke fået min succes endnu med min kunst, men har ikke opgivet, man skulle lige der spirituelle og bygge virksomhed på det også, og så ligger det der, og så ved jeg, at det kommer med mig som succes herfra og nu. Altså sådan, så der er sådan noget med, det er sådan noget interference, der kommer her og giver mening for dig her med Calling the Muse, at det du troede, nå, så skulle jeg ikke det alligevel, at nu begynder du at skal sætte det sammen og skubbe det her skygger væk og få det hele, hvis du stadig er i skyggerne, så er der ikke noget, der længere fremadrettet her, medmindre du igen bygger og bygger noget skygger selvfølgelig, men det, eller noget frygt eller et eller andet, men det er for at forstå, at livet er sådanne, at du får ikke succes, du kan ikke opnå, hvis der er noget, der står i vejen. Vi har Nine of Wands, ildtegnets kort, din rejse her på jorden. Og en nier, der sidder her i sådan fred og selvsikkerhed og måske selvbevidsthed. Og sammen med løven, der er ikke nogen frygt, hun tør godt sidde her sammen med løven. Hun er tryg, hun er... altså hun bruger sine værktøjer, hun tænder noget lys om natten, fordi så ved hun, så kan hun se... eller jo, en hund, jo, er det en han? Det er en hund, jeg siger, det er en hund. Fordi hun er også tryg sammen med, hun har løven. Men så du skal være tryg ved din rejse, du skal være tryg, og du kan selv søge masser af oplysning på vejen. Du behøver ikke at lade dig nøjes, eller lade noget bare stå til længere. Altså der, du må ikke lade noget stå til, du bør have lært nu, at det er dine handlinger, det er dine valg, det er dine fremskridt, der skaber din rejse, det er det, der skaber væksten. Der er ikke noget, der vækster, uden du vækster via din valg og dine ønsker og manifester osv. Så videre, så videre. Så lad os lige op. De her tarotkort, de er så glatte, så man rører dem bare, så vælter hele bunken. De er så små, de her. Så man skal lige, jeg skal lige have en klæde for på Nine of Wands, der kommer der. Thank you. Jeg er så glatte, så jeg vælter bare rundt med de kort hele tiden. Så her Nine of Wands kommer med Four of Wands completion. Så der er flere med den her fuldmåne, med superfuldmånen, og igen der oplever en form for completion, en helhedsfornemmelse, mere kommer på plads her med den der superfuldmåne i den her uge. Og den her uge går ind og understøtter, at du arbejder imod din spirituelle completion i at blive færdig, for det er jo ikke sikkert, at alle bliver færdige her, men du er der i hvert fald større ryk igen, der er fokus på, at du bliver færdig med det gamle liv i tredje dimension, kontra det nye liv i femte dimension, kontra frihed, kontra alt, og at kunne opnå og få gang i alt det, du endnu ikke har fået gang i. Så det er oprejsning og et større løft igen for jer ind sådan energimæssigt. Vi tager lige det sidste kort for den her, Embrace Change. Så fag nu den her forandringsenergi, og lad være med at blive sådan konfliktsky eller surmulet over, at nu skal jeg måske arbejde lidt igen. Livet er fast arbejde. Så om du arbejder med det ene eller det andet, alt fører dig til Rom, og alt fører dig derhen til, hvor dine manifestationer venter. Og hvis du manifesterer, hvis du ønsker og har dine mål, så er der kun én vej. Og derfor skal du også huske, at når du manifesterer, så ved du, så er du jo i gang. Så er dit liv i gang. Husk nu det, så er livet i gang, så er du på vej, men du skal ligesom føde de her manifestationer. Bliv ved med at putte energi, også med det blå farve her, halschakraet manifestationer. Din valg manifestation har brug for, at du bliver ved med at putte energi på, putte energi på. Og hvis du ikke gør det, så er det, at så har du også svært ved at favne den her forandring, eller træde helt ind i
i den her helhedsenergi, der forandrer dig. Og det er den super fuldmåne også her, den der uge kommer og complete, og vil gerne, at vi får trådt helt ind i den her sfære, skal jeg sige, sfære, det er ligesom altså energiniveauet, eller den nye energi, den nye lys, den nye frihedsenergi, den rene energi, som kan bære dig igennem, som rummer meget større styrke og frihed og kærlighed og så videre og så videre og så videre, til at du netop kan opnå embrace change, favn processerne imod og forandringer, for det er dem, du lærer af, det er dem, du gror af, så kommer du hen og opnår, og det er jo der, hvor du sådan opnår, så er du også meget mere tilfredsstillet, når du får en reel oplevelse af, det her har jeg selv frigivet mig fra, det her har jeg selv manifesteret, wow, sikke jeg kan, og så kan du manifestere større og bedre og mere konstruktivt herfra, imod alt dit højeste og bedste, der er ikke forskel på nogen. Der er bare nogen, der er bedre eller renere til at manifestere på tidligere tidspunkter, end måske hvad du har været. Så favn den her forandringsenergi i den her uge, og favn livet generelt, og den her fuldmåne, og videre så træder du ud af april måned, og så er vi endnu ind i en forårsmåned mere, hvor der også er igen større vækst imod femte dimension og mod ja, alt det nye, det bedre, alt. Embrace change of the Empress, som er bestående kun af kærlighed. Hun er kærlighed, lys og kærlighed. Hun kommer og clarify med embrace change og siger, det var sådan, jeg blev lys. Det var sådan, jeg blev helt ren til at kunne være ren. Og hun er kærlighed, altså at kunne være ren og er kærlighed, betyder, at hun ikke længere har nogen programmer eller noget andet, der gør, at hun kommer til at kontrollere, eller hun kommer til at jage livet, eller hun kommer til at ville kæmpe i livet. Alle de her programmer, som vi har arbejdet med, og som jeg også har sagt i min video her de sidste mange, mange år, også på skrift på Facebook, jeg har sådan en gentagelse. Nu er du snart lidt træt at sige det samme, men det skal lige lidt endnu. Men kærligheden vinder, kærligheden er stærkest, lyset er stærkest. Embrace change, fag den her uge, gør det, for du kan det. Og ved, du kan alt med dit liv herfra. Så det handler om at gå og manifestere dit liv, og lade kærligheden og lyset blive din energi og intet andet. Fordi så er det der, miraklerne kan ske på alle plan. Så have en fantastisk uge, og vi ses i næste uge.